Jeg er ked af det, og jeg er såret, men det bunder i, at Adam stillede Kasper og jeg et fucking lortevalg. Da vi kommer op i fristelsernes kammer, der står Adam med en fodbold i hånden og en United-trøje. Den her fristelse, den giver os mulighed for at opleve noget, som ingen af os nogensinde vil kunne gøre på egen hånd. Vi skal ind og se United mod Arsenal. Når jeg ser Kasper og Joachim, så har jeg rigtig ondt af dem, fordi man kan godt se, at det har været en meget, meget svær beslutning. Jeg kan godt se, at det er en kæmpe oplevelse, men jeg synes, det er sådan lidt vildt, at han begynder at græde, og jeg forstår ikke helt, hvorfor. Som om det ikke skulle være nok, så har vi også fået æren af at komme ned og hilse på alle spillerne inden kampen. Det er noget, du nok aldrig nogensinde kommer til i dit liv. Det er så stort, er det virkelig. Jeg synes, det er lært, at de står og græder over en fodboldkamp. Det er lidt femset. Altså, det er bare fodbold. Adam, han starter med at ligge ud med 50.000. Det er første mølle. Det er op med hånden. Adam, han går på 40. 35. Da Adam siger 10.000 på en tur, der inkluderer alt. Det er sidste måde. Da Adam siger 10.000. Der kommer mit forløb til sidste tilbud. Og det hedder 10.000 kroner.